Det kan godt være, kampen er ved at være afgjort, men de stopper da ikke ved at spille nogen af holdene, så det er dejligt for tilskuerne. Og så en tosset udvisning, man får lavet nede i hjørnet her fra Esbjerg. Josh Winquist er det, der tager den der. Og så bliver der smidt handsker herinde foran, og det koster altså både Brugs videre tårer. Altså Ville Leskinen, der viser, at han kan andet end score mål, som vel er det, han primært må være hentet ind for, men han kan altså også sætte fut i kedlerne herinde. Virkelig ond stemning, der er begyndt at komme mellem de to her. Jusuf Vardy, der blev sendt i isen her fra Ville Leskinen, og Ville Leskinen lige med en hilsen her op til sønderjyske supporterne også. Og det får ikke temperaturen til at stige mindre, end at han lige viser, at han altså er kongen i eget hus her. Og Jusuf Vardy, der ser noget groggy ud på vej ud, det kunne altså godt ligne, at han måske rager en hjernerystelse eller et eller andet til sig her. Ser altså ikke for godt ud, det der.